Velkommen til salmejulekalenderen. Det er snart jul. Lad os synge en julesalme. Til i dag anden søndag i advent har jeg gjort ligesom de gør i tv-køkkenet. Jeg har snydt lidt. Fordi for et par dage siden, der var Nødebo Gadevang Kantori, det frivillige kor, der hører til kirkerne, i gang med at varme op til en koncert her i Gadevang Kirke, som I kan se bag ved mig. Og jeg har fået lov til at optage et af deres numre, som vi så bruger i dag. Vi skal synge nummer 87, det første lys af ordet, og jeg håber meget, at I har lyst til at synge med. Og at I bagefter får en rigtig dejlig søndag. For det er jo snart jul.